Nope. At jeg skal undervise en eller anden i dag. Det bliver lidt mærkeligt at undervise på engelsk. Ja, I sit tager mine briller. Det er bare fordi, at jeg er blind om morgenen. Det er sådan her, jeg ser. Jeg har briller på. Hej. Oh my god, this is my jam. Hi. What are you saying? Say something. I'm gonna kill y'all. Jeg sidder lige og får lagt den nyeste video op. Så... He's on it. Come on, Fanny. Come on. Oh my god. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Oh my god. Come on. Oh my god. Oh my god. You did it. You got it. Live video på Instagram. Anna og Sophia. Yay. Oh my god, dogs everywhere! Fatty! Oh, okay, bye. These two. Are you with after smile? Your pasta veggies? Seriøst, den her sang også, den elsker jeg bare. Det bedste. Oh my god, you love it. Den starter vi ud med klopper, kisper og hyper smoothie. Lige nu jeg er lige ude at ride, som I nok kan se. Og så bagefter skal jeg lancere alle hestene, og så er vi sådan set færdige i stallen for i dag. Virkelig? Seriøst? Hvad er det? Prøv det bare igen. Kom. Væk to. Mange tak. Jeg er lige ved at lægge en maske. Det er derfor, at jeg har blivet fjes. Vi skal i bad. Kommer jeg til noget. Nu er færdig. Yay, it's raining. Are you serious? Your face. Oh my god. Jeg leder efter nogen som orange. Fandt dem, men det er kun i størrelse medium. Fordi at hvis den heste er små, jeg skal i hvert fald have dem i ekstra large, hvis de skal passe til min heste. Så vi kigger lige videre. Shoppe i Marshalls og i American Horse Products. Som I nok kan se, så er noget orange her i. Det er jo nok ikke sådan sindssygt overraskende. Men de her ting, jeg har købt i American Horse Products, dem viser jeg først i en try-on haul, når jeg kommer hjem. Hey Siri. Greetings, your royal highness. I bilen, fordi det regner helt vildt meget. Prøv lige at se. Det har ikke regnet i halvanden måned, sådan, og nu regner det bare sindssygt meget, men det er så lækkert. Jeg sidder lige ude for en Starbucks. Jeg skal lige ind og have noget at drikke, og så tager jeg hjem. I Marshalls så købte jeg rigtig noget tøj.
Men jeg købte sådan nogle her gluten free bites, chokolade og kirsebær og mandler og med mørk chokolade og kokosnød. Og jeg har allerede smagt den her, og de smager mega godt. Så købte jeg de her vanilje snackeroons. Dem har jeg ikke smagt endnu. Så købte jeg nogle nye solbriller på Fossil. De koster altså kun $10. Helt seriøst, det er sådan 64 kroner eller sådan noget. Og så købte jeg den her neglelak fra OP. Og den er så flot. Så jeg skal lige prøve den på. Jeg prøvede lige neglelakken på to af mine fingre, og jeg synes, den er mega flot. Jeg kan godt lide, når en lille smule gennemsigt, det er bare sådan metallisk skarp. Det var så alt for den her video, som den skarpe ser nok har set. Så har jeg taget mandag ind i, så det er ikke helt weekend, men det er fordi, jeg har fri om mandagen. Så for mig så føles det lidt mere som en weekenddag, og der kan jeg se, at der laver jeg noget andet end bare lige at arbejde. Så er der ikke mere at sige, end at hvis I godt kunne lide den her video, så må I gerne give den et thumbs up. Og så husk at abonnere på min kanal, og så ses vi bare i næste video. Hej!